Hvem er vi? Ja, hvem er vi egentlig? Vi er Adam, Nicolas, og så har vi Asbjørn, men han er her desværre ikke. Han er til stævne. Men det kan jo være, at vi får ham at se. Og jeg er Tristan, og jeg vil lige fortælle lidt om, hvorfor er det egentlig, vi har lavet den her film. Vi har lavet den her film, fordi at vi synes, at vi alle sammen burde vide noget om, hvorfor det er, at Kina, de er simpelthen, eller Shanghai simpelthen er så gode. Og hvad handler filmen om? Filmen kommer til at handle om en masse interviews, eller vise en masse interviews, hvor de kommer til at handle om hvorfor Kina er bedre, og noget med levrød og alt muligt. Jeg får lyst til at se den her film. Det gør alle dem, som interesserer sig om, hvorfor Shanghai og Kina kan ligge så højt op i forhold til Danmark. Så se med her, nu kommer det. Mit navn er Tristan, og jeg har været oppe og snakke med Finn om nogle forskellige ting om skolen, og om Kinas skoler, og om man egentlig kan beholde det demokratiske. Så det kan I se nu. Hvorfor tror du, de kinesiske skoler ligger over Danmark i gennemsnit? For det første ved jeg ikke, om de kinesiske skoler ligger over Danmark i gennemsnit. Men jeg ved, at der er nogle skoler, der, når man måler dem op mod Danmark, klarer sig bedre. Jamen, overordnet, der ligger de kinesiske skoler over Danmark i færdighedsprøven. Det ved jeg faktisk ikke. Okay. Jeg ved, at der er nogle steder i Shanghai og sådan nogle ting, som er en kinesisk delstat, der gør de. Men om de gør det i Kina som helhed, det ved jeg faktisk ikke. Okay. Det tvivler jeg på. Men, det er jeg ikke opdateret i, men det kan vi måske finde ud af bagefter. Men der er mange kinesiske skoler, der klarer sig rigtig godt. Så hvis vi ser på sådan nogle skoler i byerne og sådan nogle ting, så lad os bare antage, at de på nogle områder ligger godt fagligt. Så tror jeg, det har noget at gøre med, at de er meget målrettet på lige præcis læse, skrive og regne og nogle færdigheder, som de øver sig rigtig meget i. Og deres indstilling til skolen, både i skolen, men også uden for skolen, er helt anderledes, end de er i Danmark. Jeg så selv udsendelsen, noget af udsendelserne fra 9. sæt, ja. Og der så man jo, hvordan de arbejder stort set fra morgen til aften med skolearbejdet. Og det er i hvert fald anderledes, end der er i Danmark. Og jeg er helt sikker på, at hvis man arbejder så meget med det, så bliver man også dygtigere. Tror du, vi kan lære af de kinesiske skoler? Og hvis vi kan, hvad kan vi så lære af dem? Jamen, jeg tror, man kan lære det af de kinesiske skoler, at det at gå i skole, det er et privilegie, som man skal have respekt for. Det tror jeg, de har rigtig meget respekt for, at kunne tage en uddannelse og få en uddannelse. Og det vil sige, tilgangen til skolen, det er altså et sted, hvor man skal lære. Det er en arbejdsplads, og det er noget, man gerne vil. Og det vil sige, at man gør sig umage, man er ambitiøs og sådan nogle ting. Det ved også, der er mange danske elever, der er også. Men der er også nogle danske elever, der måske mere ser det som det er noget, man skal, fordi man skal, og ikke et privilegie, man har mulighed for at deltage i. Og der kunne man måske godt lære noget. Bliver elever dygtigere af at få flere timer? Ja, det gør de. Det er der flere undersøgelser, der har vist. Det er jo selvfølgelig ikke ligegyldigt, hvad der er indhold i de flere timer. Men meget tyder på, at jo flere timer eleverne har, jo længere tid de går i skole, jo dygtigere bliver de. Og det er jo faktisk meget godt at have viden om. Der er selvfølgelig en grænse, fordi at på et tidspunkt, så kan man fylde så mange timer i, at man ikke har kapacitet til at være til stede så mange timer. Så selvfølgelig skal der også være fritid. Men meget tyder på, at man bliver dygtigere ved at have flere timer. Hvad synes du om disciplinen i de danske skoler? Yes, jeg tror, det er svært at snakke om disciplin på den måde. Men motivationen i de danske skoler skulle man måske mere snakke om. Ja. Der tror jeg godt, at man, som jeg sagde før, kunne ønske sig det med, at forældrene, det er ikke bare noget, man skal, men det er faktisk noget, man har ret til, og man skal forpligte sig på. Det kunne godt i nogen
nogle tilfælde blev bedre. Det er helt sikkert. Hvad betyder disciplinen for demokratisk dannelse? Jeg tror, at disciplin kan godt supplere demokratisk dannelse. Disciplin, det betyder jo vel på en eller anden måde, at man respekterer de spilleregler, der er. Så hvis man ikke har disciplin, så respekterer man jo ikke spillereglerne. Og demokrati er jo også spilleregler, så man skal jo også være meget disciplineret i forhold til demokrati. For hvis man tænker på, hvad ordet disciplin betyder, så betyder det vel at rette sig efter fællesskabets normer på en eller anden måde. Og demokrati er jo netop fællesskabets normer. Så jeg ser, at disciplin kan godt forenes med demokrati. Men disciplin, hvis det kun er ensidigt, altså at man bare skal gøre det for at gøre det, så kan man jo sige, så har der ikke været en demokratisk proces. Men jeg synes, vores skole som grundlæggende er meget demokratisk, og det vil sige, der kan man også forvente en disciplin til at leve op til de regler og rammer, der er for at gå i skole. Kan man have streng disciplin samtidig med elevindflydelse og medbestemmelse? Ja, det var lidt det, jeg prøver at sige, at disciplin betyder jo, at man har respekt for det fællesskab og de regler, man har besluttet. Så når fællesskabet og demokratiet har været der og besluttet noget, så synes jeg, det er helt i orden, og der skal man forlange disciplin over for de beslutninger. Kan vi blive lige så dygtige som de kinesiske skoler, men stadig beholde demokrati i skolen? Ja, det tror jeg. Jeg tror, at det med at være dygtig, det er mange ting. Så den måde at være dygtig på, der er nogle helt faglige ting, men der er også en dannelsesdel. Og hvis vi skal blive dygtige i bred forstand, så skal vi både være fagligt dygtige, og vi skal være dannelsesmæssigt dygtige. Det vil sige, at vi skal have en masse andre kompetencer, som ikke er faglige. Og det tror jeg, at vi kan gøre vores danske elever rigtig dygtige bredt set, så vi også kan klare os. Mange tak, det var vores spørgsmål. Det var godt. Vi har også snakket med Jakob, fordi han har været nede og se en kinesisk skole, hvor han fortæller en masse ting om, hvad det egentlig der sker nede på sådan en kinesisk skole. Hvad var den væsentligste forskel mellem den skole, du besøgte i Kina, og Endrupskolen? Disciplinen, tror jeg. Der var meget stor disciplin dernede, og vi oplevede en morgenceremoni, sådan en morgensamling, de havde, hvor de alle sammen stod på række, ligesom du ser soldater gøre. Og der blev heller ikke sagt noget i klassen, før læreren bad mig at sige noget. Så disciplinen, det er helt sikkert den største forskel, som jeg oplevede i hvert fald. Okay. Hvis du kunne vælge, hvilken skole ville du så helst vokse op i? En skole ligesom den, du var ved, eller en skole her? Dansk. Altså dernede, de har rigtig meget pres på dernede. Og på forsiden, eller ude ved hovedindgangen på skolen, der står det her meget store skilt, hvor man kan se, hvad for en elev, der er den bedste, og hvad for en elev, der er den dårligste. Og så er rigtig meget pres på, og der er rigtig mange elever, der bruger briller, fordi de bruger så meget tid på at læse lektier og sådan noget. Og på grund af den skrift, de har. Kan du komme med nogle eksempler på disciplinen på den skole, du besøgte? Jamen, altså, det var meget det der med, når læreren, for eksempel når læreren kom ind i klassen, så stod man ligesom, så stod man op og stod ret og satte sig ned, når man fik lov til at sætte sig ned. Og så den her morgen, som vi har snakket om, hvor de også alle sammen stod på række. Og så var det der podie her, hvor man blev trukket op, og de var meget taknemmelige for, hvis lærerne ville snakke med dem og sådan noget. Så læreren bliver sat op på et helt andet stadie, end de gør herhjemme. Ja. Var det en af de bedre skoler, eller var det sådan en normal? Eller? Og det var en ret god skole, fordi de ville helst vise det bedste frem, ikke? Jo. Og ved den her skole var der også sådan en stor hal, sådan en ceremonihal, hvor der hang billeder af de andre elever, der har været besøg fra andre lande og projekter, de har haft med omverdenen og sådan noget. Synes du, at Kina de uddanner børnene til sådan nogle demokratiske borgere? Nej, det er meget robotagtigt, vil jeg sige. Altså, de bliver sat i nogle båse, som de bliver ikke rigtig lavet til individuelle individer. Det er meget masseproduktion af kloge børn, kan man sige. Ja, tak for det.
Vi har også talt med Clara, som er elevrådsformand, og vi vil spørge hende om nogle spørgsmål af, hvordan det egentlig foregår på sådan et elevrådsmøde, og om det er vigtigt at have demokrati i skolen. Synes du, at elevrådet hjælper klassen i at få mere indflydelse? Ja, jeg synes, det er rigtig godt, fordi at klassen kan jo så komme med idéer til mig, og det kan andre klasseårgange også, og så kan jeg melde tilbage til elevrådet. Og jeg synes faktisk, at hele skolen får meget mere indflydelse på, hvad der sker, når elevrådet eksisterer. Ja. Ved du, hvordan foregår et elevråd? Altså, man møder op. Det er normalt i frikvartererne sådan 9:20 til 9:40 deltidsvej. Nej, så går vi lidt ind i timen og sådan noget. Og så møder vi op, og der er lidt at spise. Ikke sådan noget særligt, men nogle frugter og sådan noget. Og så snakker vi, så har vi nogle punkter, vi snakker igennem. Og vi tager stilling til nogle ting og får nogle brochurer udvalgt. Måske skal vi arrangere nogle arrangementer eller sådan noget, og snakke med nogle eksperter nogle gange. Okay. Ved du, om det er lovpligtigt at have et elevråd? Det ved jeg ikke. Okay. Synes du, at elevrådet er vigtigt for skolen? Jeg synes, det er rigtig vigtigt, og jeg synes, at det giver, altså jeg synes, det er helt vildt fedt at have indflydelse, eller have så meget indflydelse på, hvad der sker, og ja, det synes jeg er rigtig, rigtig vigtigt. Ja, når der er mange, der gerne vil op i elevrådet, eller er det bare sådan, der kun er få, der gerne vil? Jeg kan huske, at i mindre klasser var der rigtig mange, der gerne ville være med, og der var et lodtrækning og alt muligt. Men her i de større klasser er det ikke så efterspurgt igen. Så er der, altså, nej, der er ikke så mange i de større klasser, men der er jo nogen, der sådan rigtig gerne vil, og rigtig gerne vil have indflydelse. Så, men ikke så mange, nej. Okay. Værdsætter dine medelever i jeres arbejde i elevrådet? Ja, det gør de. Tror du, Danmark kan blive så dygtig som Kina, men stadig beholde demokrati i skolen? Det tror jeg godt. Det handler lige så meget om at have demokrati. Nej, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det synes jeg, det gør. Okay.